Og mit publikum nu er på vej ud i foyeren for at kigge på udstillingen med Miles Davis malerier, skal vi over til aftens andet store stykke musik, Palle Mikkelborgs Aura, hvor radioens big band er udvidet med tangentspillerne Thomas Clausen og Kenneth Knudsen, guitaristen Bjørn Ruppé, bassisten Niels Henning Ørsted Pedersen og Bo Stief, percussionisten Merlin Massur, harpenisten Lilian Tørnqvist og oboisten Niels Eje. Og derudover får vi det lange forløb hen imod slutningen, også mulighed for at høre guitaristen John Scofield, og til sidst i værket kommer mesteren selv og spiller trompet. Det er dette værk, som senere blev udgangspunktet for mødet mellem Miles Davis og Palle Mikkelborg i et københavnsk grammofonstudie i februar 85. Efter koncerten fik Davis en kassettekopi med hjem, og han blev så interesseret i musikken, at han besluttede at indspille den sammen med de danske musikere. Og nu går vi altså og venter på pladen, som formentlig udsendes senere på året. Sonningpriskoncerten 1984 skal ikke blot hylsten til en af jazzens største personligheder. Det markerede også radioens Big Bands 20-års jubilæum, en sæson, som en måned tid senere bragte dem på europaturné under ledelse af Thad Jones, hans sidste europaaktivitet, inden han tog tilbage til USA for at overtage Count Basies orkester. Og umiddelbart efter denne turné, altså i studiet med Miles Davis. Og resten af den lange koncert, som vi skal høre nu, falder i følgende punkter. Først Palle Mikkelborgs Aura, som allerede er så småt i gang bag ved mig her, mens publikum igen er ved at finde deres pladser. Et lydtæppe elektronisk skabt af Palle Mikkelborg og Kenneth Knudsen. Så følger selve kompositionen, den 50 minutter lange Aura, med solo af blandt andet Niels Eje, Kenneth Knudsen, Bo Stief, Niels Henning Ørsted Pedersen, John Scofield, Thomas Clausen og Miles Davis. Så publikums hyldes, en encore af værkets sidste del inden Børge Friis for Sonningfonden overrækker Miles Davis Sonningprisen. Og så burde koncerten egentlig være slut, men så kom det, som Davis selv kaldte, den spontane del af foretagendet, hvor rytmegruppen sammen med Davis spillede to numre fra det nuværende Davis repertoire, Cyndi Laupers popmelodi Time After Time og Miles Davis' egen Jean-Pierre. Men her først over til Palle Mikkelborg-kompositionen Aura.
Thank you.
Thank you.
Did you understand me? Hello? I said that Miles Davis, he must listen, was the greatest, and in the field of social music. Right. And I mean, we are very happy in the Léonie Sonning Music Foundation to have taken you as our first prize winner in the field of folk music. Thank and you. We are grateful that you accepted this. Right. Yes. And then you see here will you get our diploma, and here is the translation. And the diploma I will read in Danish. Yes. You have to get that. Léonie Sonnings musikpris tildeles herved Miles Davis med 100.000 danske kroner for hans inspirerende og stilskabende indsats som instrumentalist, orkesterleder og komponist, og for hans evne til stadig fornyelse. Frederiksberg den 14. december.